Velkommen til pilgrimsruten. Lisbeth og jeg, vi står i Pamplona. Det er her, vores pilgrimsrute starter. Og det er en lidt speciel rute for os. For vi skal hverken gå den eller cykle den, i hvert fald ikke så meget vejen. Vi har cykler med, men ellers skal vi gennemføre den i autocamper. Og manden, der har lagt navn til Santiago de Compostela, som ruten hedder, eller Caminoen, det er ham, der står lige op over hovedet på os, som kendetegnes ved muslingskallen på tasken, ibskallen, som man kalder den på dansk. Men vores tur, den slutter i, næsten slutter i Santiago de Compostela, det vil sige, derfra så tager vi lige det næste stykke med til Finisterre, til verdens ende. Så velkommen til pilgrimsruten. Ifølge den gamle overlevering blev liget af Jesu discipel Jakob ført til Galicien, det nordvestlige Spanien. I 813 blev hans jordiske rester angiveligt fundet i Santiago de Compostela, og her byggede man en katedral til hans ære. I middelalderen krydsede over 500.000 pilgrimme fra hele Europa Pyrenæerne for at vandre den lange vej hertil. Ofte iført den traditionelle kappe, lang stav og filthat dekoreret med kammuslingeskaller, Sankt Jakobs symbol. Jeg tror, der er optog i byen, der er et eller andet. Folk stemmer sammen. Vi har ikke set noget nogen sted. Vi ved ikke, hvad det er. Men nu følger vi bare strømmen. Ser, hvad der sker. Jo. Så var det et optog. Der er fest og stemning her i byen, må jeg sige. Jeg ved ikke rigtigt, hvad der går ud på, men så vidt jeg kan se, så bevæger de sig op mod katedralen, der ligger op for enden af gaden. Prøv en gang at kigge op, der kan vi lige se katedralen. En af byens mange kirker, må jeg hellere sige. Lige se her, der fandt jeg lige en Sankt Jakob her med vandrestaven og muslingskallen hernede. Jeg fandt også en anden, men den synes jeg er lidt for turistagtig. Muslingskallen på kappen. 16 euro koster den store, den kan jeg ikke lide. Jeg bedre lige den her. Så vi er i slutningen af september måned, og i dag, i morges har jeg sagt, der var der 9 grader, så jakkerne er kommet på. Men for et par dage siden, der var der 35 grader varme, så vejret, det skifter altså bare fra dag til dag. Det er så katedralen. Den må vi lige se. Se om vi kan. Det moderne samfund, det er også nået til kirkerne, og her i denne katolske kirke tænder Lisbeth et lys for sin far, og det foregår ikke længere med et stearinlys, men man putter ganske enkelt en mønt i, og så tænder der et elektrisk lys i et stykke tid. Det her bag mig, det er Maria Magdalena Pilgrimsbroen. Det er den, de pilgrimme bruger, når de kommer ind til byen Pamplona. Og mange kommer fra Pyrenæerne, som er en temmelig hård overgang. Men mange vælger altså at starte turen her i selve Pamplona. Men området her med Maria Magdalena Stenbroen, det er under Maria Magdalenas beskyttelse, for der står nemlig et kors, som fortæller, eller som viser, at det her område, det er et helligt område. Vandreruten, som de pilgrimme følger, er markeret med tegnet, som du ser her, det er faktisk muslingeskallen. Så det kan vel være lidt svært at se som her ved broen, men de gemmer sig altså. Så når først man får øje på dem i landskabet, så er det bare at følge dem. Man må håbe, at de pilgrimme lige har haft bentøjet i orden, fordi fra Pamplona her til Santiago de Compostela, der er omkring 800 km. God fornøjelse.
Jeg står på broen Pont Puente La Reina, og broen den fører over Arcafloden. Og det her, jeg står på, det er den nye broen. Det handler om, det er den gamle bro, som ligger herover, Middelalderbroen. Og det, der kendetegner den her bro, det er, at mange af de pilgrimme, når de når hertil, der føler de, nu er det nemt, for nu er der kun én vej. Det var der i hvert fald i sin tid i middelalderen, da man begyndte at gå ruten her. Der var der kun én vej herfra og til Santiago de Compostela. Så herfra, der er det nemt, der er det bare at gå. Men lad os lige nyde broen et øjeblik. Gennem byen Logroño. Og samtidig med at vi kører gennem byen, så forlader vi også området Navarra i Spanien. Og det var her, man i middelalderen vekslede sine penge, for nu kommer man til et nyt område. Nu kommer man ind til området Rioja. Nu om dagen, der er det jo en, når man kommer i bil i hvert fald, en moderne motorvej, som fører en igennem, eller hovedvej nærmere er det vel, som fører en gennem byen. Jeg skal lige holde øje med, hvor jeg kører samtidig nemlig. Jeg skal herover. Flot nye områder, flot nye anlæg. De ser velholdt ud. Jeg tror, det var rigtigt det her. Altså det, vi kører, det er jo det, man kalder den franske vej. Ja, den franske vej. Jeg vil lige skal holde igen. Ej, hvor er der mange lastbiler, hva'? Ja, det er der. Vi ankom til Burgos i går sidst på dagen, og kiggede efter campingpladser og kørte ud, og den første campingplads, der var nedlagt. De næste campingpladser, der virkede adresserne ikke, de var forkerte. I campingbøgerne stod der forkerte adresser i, og selvom jeg er navigator i bilen, så brugte vi altså lige et par timer på at lede efter en campingplads. Da det begyndte at blive mørkt, der opgav vi. Så fandt vi et stille, lidt villakvarteragtigt område her, hvor vi stillede autocamperen og gik lidt i området og kiggede. Det så egentlig fint ud, der ligger nogle skoler og sådan forskellige ting. Så der besluttede vi, så der sov vi altså i nat. En af de ting, vi har valgt at se her i Burgos, der er temmelig mange ting, den ligger lige her foran os, og det er byporten Arca de Santa Maria. Jeg tror, den er fra 1300-1400-tallet, og den er temmelig flot at se på, men det, der er mest spændende, det måske ligger lige på den anden side af byporten. Der ligger nemlig katedralen i Burgos. Men lad os først lige se byporten her.
den her siger 188 km til byen, og den skilte siger 100 noget. Det er måske fordi, den her gamle veje. Vi ved måske ikke, der er kommet nye veje igennem eller sådan noget. Vores autocamper, som er en cabby autocamper, er egentlig ikke kun én ting. Det er faktisk tre ting, der er sat sammen. Det er først og fremmest et Renault motor og en Renault front. Selve førerhuset, kan man sige, jamen det er en Renault Master. 120 heste, 290 i drejningsmoment, automat gearkasse. Så har man taget den her Renault og købt, og så har man sendt førerhuset her med forhjulene, det har man sendt til Tyskland, ned til Alco, som er specialister i at bygge chassier. De har så bygget chassiset og monteret baghjulene. Og fordelen ved det, det er, at man kan få en bredere sporvidde, for de almindelige Renaulter, de er jo smallere. Man kan se, at man kan næsten se, eller typisk se, at hvis man ser fra forhjulene, så baghjulene, så sidder baghjulene meget længere ude. Den får en meget bredere sporvidde, giver meget mere stabil kørsel. Og man har mulighed for at bygge dobbeltbund, i stedet for at man bare placerer en campingkasse oven på chassiset. Så når man har bygget det i Tyskland, så sender man til Sverige, og så bygger svenskerne altså selve campingkassen og laver dobbeltbund og laver det hele. Og det er det, man siger, en helårs camper det her, fordi alt ligger indendørs, isoleret, lukket inde, der sidder intet udenfor. Så den kan man køre i hele året. Her på pilgrimsturen, der har det været fantastisk at køre autocamper, fordi nogle steder er der ikke så meget plads, og så er det altså lidt nemmere at komme rundt med autocamperen end med campingvognen. Og diesel, den er billig i Spanien, den ligger på omkring 90 cent, og det er jo omkring en 6,5-7 kroner. Flere steder, der følger landevejen og selve ruten til Compostela. De følger en anden som her, hvor vi har landevejen, og så har vi stien, der ligger hernede. Og den er markeret undervejs med muslingskallen, tegnet som vi ser der. Og for at vandrerne skal kunne finde rundt, så skal du bare se, jeg har nemlig købt sådan et sæt selv. Så kører man sådan et helt kort sæt, og på den ene side her, der har man dagsruten, den er delt op i de forskellige dage. Og på bagsiden af kortet, der har man så en forklaring på, hvad man kan opleve på dagens rute. Og vigtigst af alt for mange, hvad højde er vi, og hvor højt kommer vi op at gå i dag. Nu skal vi lige passe på her med vandet, Rasmus, der har regnet nemlig. Se, her står der, er der en ny markering her. En sten, der står her. Hvis du kigger om på den anden side. Og ser, muslingeskallen, den er hugget i. Og de her ruter, der har du simpelthen alle ruterne fra dag til dag, Pamplona og så videre derudaf. Du har alle sammen. Og så er det altså rart at lige kunne vende den om og sige den pågældende dagsrute. Lad os lige se en gang, puha, vi er oppe i den højde, vi går fra den højde til den højde. Så det er et sæt uvurderlige kort at have i en praktisk plastikpose om halsen, fordi ude på de åbne vidder her, nu skinner solen lige nu, men altså, det skifter simpelthen hele tiden. Og kan svinge til at være hundekoldt, og så bliver det pludselig varmt igen. Men når man går, så får man varmen. Det må være noget mindesmærke, der kan du også se, der har de også. Kommer det? Ja. Kan du kigge til højre, Rasmus? Nu er de rigtige vandrere. Der sidder her med rygsækken. Og der sidder også en. Jeg kan se, at der er en statue af mig om på bagsiden. Det er så den trætte vandrer. Det er meget sjovt. Jeg skal lige se, om det er den gamle bymur her. Ja,
Jeg tror, det er en stump af den gamle bymur, der er her. Ja, så sker det, som efterhånden er sket nogle gange, som åbenbart skal være det problem, det største problem hernede. Det er, at vi kommer til en campingplads, og så er der lukket. Det er altså rigtig svært. Jeg går lige ind i mørke, så kameraet ikke driller Rasmus. Det er faktisk rigtig svært at finde campingpladser hernede. Det er faktisk det største problem. Mange gange, fordi der mangler den rigtige adresse, man kan ikke finde dem. Dårlig skiltning for eksempel. Der kan vi sige, at i Danmark, der har vi det altså rigtig, rigtig godt. Nu har vi lige glædet os til pladsen her. Vi kom kørende om fra den anden side af den og så, at der var gode pladser, det så godt ud. Og den hedder Camping Camino de Santiago. Jeg tænkte, det kunne ikke være bedre. Så er den togstjerne, men det bliver ikke her, vi kommer til at bo i hvert fald. Og selvom vi kun er i slutningen af september, så er der så mange af pladserne, de har lukket. Det er slut. Så vi skal videre. Vi er på Camping Don Suero Hospital de Obigo, og det er på vejen mellem León og så videre mod Santiago. Og jeg har givet 14 euro 70 cent. Det man lige skal lægge mærke til her, det er, at her har man indikeret, hvis du kigger ned her, at min plads går herfra, den blå pil, og så går den 1, 2, 3, 4, 5, 5,5, 6 meter herover. Her står vandet. Den er ikke særlig bred. Til gengæld så er den dyb. Prøv at gå med den her vej og kigge. Man ligger altså også tæt på hinanden, men nu er naboerne her jo ikke, fordi det er uden for sæsonen. Men pladsen går helt herned. Så det er en... Det er en smal plads. Så jeg trykket på parabolen. Så skal vi se, hvad den siger. Nu skal den jo først lige finde ud af, hvor den er henne, så den kører lige et par omgange. Og så stiller den sig selv ind, så den lige ved nogenlunde, hvad retning den er. Og så vil den prøve at finde enten den kanal, jeg har haft sidst, eller også så går den automatisk over og finder Astra 1. Det jeg regner med at få her, det er Astra 1 eller få Hotbird. Jeg kan faktisk godt lide at se Hotbird, for der ligger CNN og Eurosport, de er gratis. De ligger på, den ligger tyske kanaler, ligger engelske kanaler, BBC osv. Ikke nogen danske, mit danske kort kan jeg ikke række herned. Se, så er den fundet retningen. Jeg havde håbet, den gik fri af træerne. Det ser ud som om, at den står lige og finjusterer sig selv lidt, kører lidt op og ned nu for at søge efter satellitten. Tænk på, at satellitten, den hænger altså 35-36.000 km helt derude i verdensrummet. Så står den stille. Så skal vi prøve at se om lidt, når jeg får stillet fjernsynet op, om det lykkes. Og så er det jo blevet fantastisk vejr. Jeg tror, der er 28 grader nu. I nat er vi nede på 9-10 grader igen, så... Stor temperaturforskel, men shortsene, dem beholder jeg på lidt endnu. Santiago de Compostela. Hvor stammer tingene egentlig fra? Santiago, det er jo Sankt Jakob. Og vi ved, at han var en af Jesus' disciple. Han blev halshugget, så vidt jeg husker, over 44 i Jerusalem. Og så siger legenden, at han blev sejlet til Galicien, hvor han blev gravsat. Og der lå han altså i 800 år, uden at nogen egentlig vidste. Den store franske kejser, Karl den Store, så så pludselig et lys på himlen, som man i dag mener var Mælkevejen. Og der vågnede han altså ved, at pludselig stod Sankt Jakob og talte til ham og sagde, at han skulle finde hans grav. Og han skulle altså starte en vandrerute tværs over Spanien. Så han fulgte Stjernevejen, en bonde, kom ham lidt i forkøbet og så en klar lysende stjerne.
og konstaterede, der lå en grav. Og så gravede man, og så fandt man altså Sankt Jakob, som lå her i Galicien. Og der gik ikke ret lang tid før, at Karl den Store borg, der skulle bygges et kapel eller en kirke på stedet. Og siden af kirken, som vi kender i dag i Santiago de Compostela, blev bygget. Og valgfarten startede folk valgfart til stedet allerede i middelalderen. Og sådan er det faktisk gået siden. Og man siger, at man har nogle relikvier, nogle rester af Sankt Jakob liggende, og de er blevet tidsbestemt. Det er hans, det er paven besluttet for mange år siden, at det her er Sankt Jakob. Det er et helligt sted. Det er det tredje mest hellige sted efter Jerusalem og Rom. Det er det sted, folk valgfarter til. Så det er altså grunden til, at vi i dag går til Santiago de Compostela, pilgrimsbyen i det nordvestlige Spanien. En tankvogn holder og fylder op her. Den er ved at læse noget dieselolie af, pumpet ind i bygningen. Og vi vil gerne videre, så vi kravler forsigtigt op over fortorvet og kan lige præcis klemme os igennem i den lille by. Vi skal nemlig videre på vores pilgrimstur mod næste mål. Voy a Juan, voy a. Voy. Que me lo trago. ¡Ay, bonita, qué bonita! ¡Ay! ¡Ay, que pase, ay, que pase! ¡Mira qué pasó, mira! ¡Ay! ¡Dale! Vi er i byen Astorga. Og selvom vi er meget tæt på katedralen og biskoppens gamle bolig, som ligger bag i os, så er det ikke katedralen, vi skal se i dag. Nej, det er biskoppens bolig. Den er nemlig tegnet af den kendte spanske arkitekt Antonio Gaudí, som de fleste nok kender fra hans fantastisk flotte kirke i Barcelona, Sagrada Familia. Familia Sagrada, jeg er ikke rigtig klar over, hvad den hedder, men du kender sikkert kirken. Det var ham, der byggede huset til biskoppen her, og i dag der er det indrettet som et museum. Og vi havde glædet os til at komme ind og vise dig museet, men det er forbudt at filme og fotografere derinde. Men vi synes alligevel ikke, du skal snyde, så vi har købt en bog om stedet her, hvor vi har et par billeder, så du kan prøve at se